Vi er gået op i afdeling 1. Vi vil op og se, hvor godt det her sidste år det har været for de træer, vi plantede i foråret. Det har været en fin sommer, rent skovdyrkningsmæssigt, og mange af træerne står også rigtig godt og er kommet godt i gang herop. Men der står et par rækker med rødgraner herop, som har den her lidt gulige farve, lysegrønne, som de står lige nu her. Det er et tydeligt stresstegn. Der er et eller andet ved de her rødgraner, der ikke har været, som det skulle være i år. Om de har haft det for tørt, eller hvad der er sket, eller om jorden bare er for dårlig, det tør jeg simpelthen ikke sige. Udover resten af stykket herude, jamen der står træerne faktisk fint og er vokset en, ja, 15 cm i år. Det er rigtig godt for den første vækstsæson. Men i løbet af vinteren næste år, så lad lige prøve at holde øje med, hvad sker der med de her par rækker af træer. Og hvis de går hen og dør i løbet af vinteren, jamen, så kommer vi selvfølgelig til at genplante dem. Men de får i hvert fald lige muligheden for at vise, om de kan overleve.